Velkommen tilbage til Juridisk Kompas. I denne episode vil vi se nærmere på skyldgrader og variationer i culpaansvaret, to spændende områder inden for erstatningsretten. Vi dykker ned i simpel og grov uagtsomhed, præsumptionsansvar og særlige tilfælde, hvor culpabedømmelsen tilpasses. Så lad os komme i gang. Lad os se på skyldgrader i culpa. Skyld kan opdeles i forsæt og grov uagtsomhed. Forsæt, det vil sige bevidste handlinger, hvor skadevolder med vilje forårsager skade. Uagtsomhed, der menes manglende forsigtighed, det kan deles op i simpel og grov uagtsomhed. Simpel uagtsomhed vil sige, at der er en mindre indlysende fare for skade, mens grov uagtsomhed er, hvor der er en indlysende og alvorlig fare for skade. Det er vigtigt at huske, at sondringen mellem simpel og grov uagtsomhed normalt ikke påvirker ansvarsgrundlaget, for i begge tilfælde er der tale om culpaansvar. Men grov uagtsomhed kan have betydning for f.eks. forsikringsforhold. Lad os nu se på præsumptionsansvar eller culpa med omvendt bevisbyrde. Hvad går det ud på? Præsumptionsansvar er en ansvarsskærpelse. Her der skal skadevolderen bevise, at skaden ikke skyldes uagtsomhed. Mens ved normal culpaansvar, der er det den skadelidte, der skal bevise, at der er tale om uagtsomhed. Så man kan sige, at bevisbyrden er vendt på hovedet. Det er forskelligt fra objektivt ansvar, fordi ved præsumptionsansvar kræves der stadig uagtsomhed. Ved objektivt ansvar kræves der ikke skyld. Nogle eksempler på præsumptionsansvar lovbestemt, det findes i elsikkerhedslovens paragraf 12. Der findes også ulovbestemt præsumptionsansvar. Det bruges, hvis det er rimeligt. For eksempel hvis skadevolder undlader at sikre bevis, ved overtrædelse af forskrifter og ved farlige handlinger. Så er der nogle særlige culpa-situationer, vi vil se på. Den første er professionsansvar. Professionelle vil blive bedømt efter strengere normer. Det kaldes også professionsansvarsnormen. For eksempel så vil advokater og revisorer blive bedømt efter god skik-reglerne. Så er der arbejdsgiveransvar. Arbejdsgiver har en vidtrækkende omsorgspligt for de ansatte. Det følger også af arbejdsmarkedets miljølovgivning. Eksempler det er at sikre arbejdspladsen, have effektiv tilsyn og forsvarlige maskiner. Så er der ejerskab af fast ejendom. Ejere skal sikre, at ejendommen ikke udgør en fare for andre. Ansvaret gælder for både besøgende og udforstående. Den fjerde er idræt og gæstebud. Her er der en mildere norm ved idræt, fordi risikoen ofte er kendelig. Der er en lempet vurdering af tilhængsskade ved gæstebud. Og endelig er der børn og undermål. Ved børn der skal skyld vurderes aldersrelativt, så man ser på alderen. Ved psykisk undermål der kan ansvar nedsættes eller bortfalde, jævnfør erstatningsansvarslovens paragraf 24b. Og det var en gennemgang af skyldgrader og variationer i culpaansvar. I næste episode vil vi se videre på erstatningsretten. Husk at like og abonnere for at få flere juridiske emner forklaret. Mange tak, på gensyn.